med for lidt. Nu har vi lige pludselig alle 4 spil. Ja, det her 2, det er name games. Det her 2, det er number gamesne. Dette er Assassin's Creed 2. Assassin's Creed 1. Så har vi Assassin's Creed Brotherhood og Assassin's Creed Revelations. Ja. De spil, det vil jeg spille på min kanalen. Jeg vil starte med, når vi skal spille dem, så vil jeg starte med at spille det, der bare hedder Assassin's Creed. Så spille Assassin's Creed 2. Så spille Assassin's Creed Brotherhood. Og Assassin's Creed Revelations. Ja, jeg har ikke haft så meget engelsk. Jeg kan bare sige Assassin's Creed 2. Assassin's Creed Brotherhood. Og det her, det er ikke så godt, så hvis jeg bare Assassin's Creed Revelationer. Fordi det betyder. Nå. Det var simpelthen det for den her video. Hey. Jeg håber, jer der så med, og jer der ikke så med, lige godt kunne lide den her video. Ja. Hej. Assassin's Creed Brotherhood. På et tidspunkt skal jeg spille Assassins på kanalen. Jeg vil bare lige vise jer mig, der er unboxen. Så kommer jeg lige på stativet, så jeg ikke hører alt mit. Sådan ser mine fingre. Det er bare så satisfying, det der. Så bare, oh my god. Get out of it. Okay. Oh my god. Yeah. Chill. Sådan. Assassin's Creed er nu unboxet. Assassin's Creed. Og ja, venner, hvis I lige kommer med, så